Vi bliver nødt til at starte med en opsplittet rejse for os hver især til, hvor vi er nu, ikke? Fordi vi også kommer fra rimelig forskellige, som jo også er det, der er fedt ved den musik, vi laver. At vi ligesom kommer fra forskellige steder, ikke? Ja, som vi snakkede om, det havde ikke været det samme, hvis vi begge to var 33. Hvem er 33? Det er jeg. Godt. Ej, det er fedt. Og jeg er 16. Hvad, vil du starte? Ja. Shout out til daddy. Jeg er vokset op på Bornholm, hvor min far han har været musikeren i familien. Han har altid presset mig til at få glæden for musik. Og derfor, altså, min største inspiration inden for musik og livet generelt, det er min far. Så jeg har taget et... Ja. Vi kan næsten tage det der, hvor han sidder og jammer med ham der. Jo, altså, det er i hvert fald for at vise den ægte side af det, du ved. Min far, han spiller ikke musik for at komme ud på den store scene foran 100.000 mennesker. Altså, det er ikke fordi, han takker nej til det, men det er det samme for ham, om man spiller for dem eller for to personer. Du ved, det er følelsen i at stå i det rette element for sig selv, ikke? Så, jamen, min far, han har været Elvis Presley-fan og Bob Dylan-fan, som sådan ung, og det er ligesom det han har taget til sig af inspiration. Og så har han har spillet stort set alle genrer. Altså det, han minder lidt ligesom os, fordi han kan det hele, du ved. Ja. Der er ikke én genre, som han spiller og holder sig til, du ved. Det skifter også i perioder, ikke? Og det er netop også det, vi mødtes meget om, og stadig snakker meget om, det der med, at vi er ret ligeglade med genre. Ja. Bare det god musik, og der Præcis. Er lort inden for alle genre, og der er guld inden for alle genre, ikke? Fordi jeg har jo netop også, altså jeg har jo spillet rigtig meget rockmusik, så jeg har i princippet også lyttet til mange af de der ting. 100, men jeg kan huske, at vi mødtes sådan, så sad vi og snakkede om hvilken genre skulle vi så køre og sådan noget der. Ja. Og vi fandt bare ret hurtigt ud af, at sådan, det var slet ikke nogen beslutning, vi skulle tage. Nej, lige og hvorfor tager man overhovedet den beslutning, at okay, vi laver trapmusik? Ja. Så sætter du dig også bare dig selv i en bås. Men det er meget sjovt, fordi jeg nemlig også kommer fra altså, rockmusik og har spillet trommer og har i mange år været sådan lidt, alt ægte musik skal spilles på en guitar og nogle trommer. Men det jeg fandt grund til, jeg faktisk, altså fordi man kan sige, selvom vi ikke sat genre på det, så bevæger vi os jo stadig inden for noget, der måske er lidt mere R&B, hiphop, pop, et eller andet sted ja. I den verden. Ja, ja. Vi har vores rammer. Præcis. Og der, det jeg bare tror, jeg personligt synes, altså nu mit første klip, jeg har taget med, er god gamle Jim Morrison. Legendarisk. Fordi ja, det jeg fandt ud af efter at have spillet rockmusik i mange år, det var, at jeg synes, at rockmusik endte med at blive sådan meget tilbageskuende. Og i virkeligheden det, jeg beundrede for de største rockmusikere, om det så var Beatles, eller Zeppelin, eller Doors, eller hvem det nu kunne være, det var, at de i deres tid var dem, der brød grænserne, altid søgte, hvordan man kunne altså, bryde grænserne og tage musikken videre og finde anden inspiration, man smed ind oveni, sådan, så man netop ikke låste sig fast på, at når man det, man kaldte popmusik dengang, eller rock and roll, det forblev ikke bare én ting. Og det blev, det, for mig der blev det bare meget. Du havde selvfølgelig op i 90'erne Nirvana og sådan noget, som på en eller anden måde også kommer med noget genrebeton og punken og alt det der. Men jeg synes meget, i min levealder har rockmusik været sådan noget tilbageskuende noget. Og nu skal vi gøre det, ligesom Zeppelin gjorde. Vi skal jo også se ud, som Zeppelin gjorde. Aha. Og det blev sådan helt absurd for mig, fordi det er, sådan, at, det er jo i virkeligheden vildt meget mod den ånd, der er i den musik. Fordi det handler om at være fremadskuende. Så hvorfor har vi nu en situation, hvor vi har rockmusik, som er tilbageskuende? 100%, men det er jo det, altså let's evolve, det er jo det, musik skal. Ja, præcis. Og det tror jeg bare, der jeg så begyndte at interessere mig for. Hip-hop, som jeg synes er sådan det bedste eksempel, man har nu, og i hvert fald de sidste 10 år, som har været villige til bare at springe alle grænser for, hvordan man gjorde ting, og ikke været bange for at blande alt muligt sammen. Klar. Og bare tage stjæle med arme og ben og vende bøtten på hovedet. Men det her klip med Jim Morrison vil jeg stadig referere til som noget af det fedeste, og det er faktisk ikke engang, fordi jeg var sådan lidt, man kunne sagtens finde noget musik med Doors, der er mange fede ting. Men jeg synes bare, det der opsummerer nærmest allerbedst, specielt hvad Jim Morrison han var, og hvor vild han var oven i sit garn. Det er det her interview, som er et interview fra New York i 69, hvor han har fået stor fuldskæg og sidder og ryger sig i garn. 69, mand, hvor er det bare old gammel. Det er min mor fra 69. Hvor gammel. Nu
Altså, jeg var jo ikke til stede. I wish. Men det er sådan, det er jo, at den gang, man lavede interview, som var rigtig, altså man tog sig tid, og man, ligesom her. Nå, men ja, ja, men jeg synes ham der, jeg, nu har jeg set det før, jeg synes, han siger, altså, han giver den fandme op for Doors, altså det er virkelig en hyldest til dem. Præcis. På, ja, en højere plan. Det er på et analytisk højt niveau, ikke? Ja. Men det der er bare... Så ser han virkelig fjoget ud, men det var bare den tid. Jeg prøver lige at frem, fordi her har vi Jimbo. Jeg tænker om 50 år, så ser vi også sygt fjoget ud lige nu, måske. Jamen, det gør vi 100. Nej, det er jo dødeligt, lad nu være. Vi har lige set Jimbo og Oasis. Ja, præcis. Men her, det allervildeste øjeblik, det er, hvor han bliver spurgt til musik, og hvordan han ser nutidig musik, som jo så er 69, og hvordan han ser fremtidig musik. Og der kommer han bare med sådan en helt, altså Notre Dame's forudsigelse, som nærmest er spot on, fordi han snakker om, hvordan rockmusikken i USA på det tidspunkt ligesom består af to grene, som henholdsvis er sådan bluegrass, European fiddle music, og så black blues, som kommer fra slavesange og sådan noget. Og det er ligesom det der, den der amerikanske rock and roll i 60'erne, den består af. Og så bliver han spurgt om, hvordan han ser musik i fremtiden. Og så siger han, at han forestiller sig, at det kommer til at handle meget mere, eller afhænge meget mere electronics, som han siger. Og at han forestiller sig, at en mand kan sidde med en masse maskiner og recitere sine digte og lave sin egen musik en mand. Og det er sådan noget 10-15 år før, at Prince han så rent faktisk gør det. Ja. Og det er bare et vildt statement at komme med som helt fordrukken 26-årig rocksanger i 69. Og det har jeg det bare. Og jeg synes bare, det opsummerer, hvor vild han var. Fordi han på en eller anden måde, for mig i hvert fald, indkapsler så meget musik, selvom han sådan i manges øjne er sådan den ultimative rockmusiker. Så for mig er han også bare rapper, fordi han er en af de første, der laver spoken poetry over beats nærmest. Han er punker, fordi han bare ikke giver en skid for the establishment eller noget som helst. Og han er bare sådan, han er så meget forud for sin tid på mange måder, og selvfølgelig er det sådan, det er meget særegent dog, så det lyder på en helt speciel måde, men hvis man tager nogle af de ting, han gør og siger, så er det bare noget, der i princippet er grundlag for musik i stadig. Mm. Altså. Og så i øvrigt den der kompromilløshed, som du har snakket om i forhold til din far. Det der med, sådan, det er musikken for musikkens skyld. Om du spiller for 2 mennesker eller for 20.000 mennesker, det er sådan set lige meget. Det er musikken og det trip, der ligger i det, der er det vigtige. Klart, det burde være nok for dig. Præcis. At the end of the day. Mm-hmm. Han er fucking sej ud, altså. Ja, så vildt. Så det er i hvert fald, så er det jo også, for mig, der var han også bare en, der lærte mig. Han var sådan vejen ind i litteratur og det at skrive, både lyrik, men også digte og alt muligt, som jo også er noget, vi snakker vildt meget om. Det der med at skrive tekster og noget, vi går vildt meget op i og udtrykke sig verbalt. Som jo også er noget, du dyrker og er vildt god til. Det der med ordleg og at man har noget på hjerte og alt det der. Det var Jim Morrison 100% for mig en, der sådan... Fordi han var sindssygt belæst også, så jeg begyndte at læse alle mulige mærkelige ting, efter jeg begyndte at stifte bekendtskab med ham. Det er en vild egenskab, han kan videregive til dig, du ved, at gøre dig mere fagligt klog, du ved, for at give dig lyst til at læse bøger og sådan noget. Præcis. Den tror jeg også godt, jeg kunne bruge. Den er... Og det er meget sjovt, fordi han mest er kendt for at være fordrukken rocksanger, og det er bare sådan det, jeg synes er mindst interessant med ham. Jeg synes, det mest interessante er det der. Mange, der har kaldt ham et renaissance-menneske, fordi han altid bare læste og gjorde sig klogere og skulle bare vide lidt sindssygt meget psykologi og filosofi, og dyrkede det også i koncerterne. Sådan noget med. Ja, jeg testede dem, det har vi snakket om. Fucking sejt, ja. Jamen, det er fedt. Du ved, hvad var det, han testede? Hvor længe, du ved, han kunne være stille? Og så gik det bare mere og mere amok. Der er et af deres mest kendte numre, When the Music's Over, hvor der er sådan to eller tre gange i sangen, hvor det breaker. Når de gør det live, så skal han sætte musikken i gang. Så han bare, hvor længe han kunne holde den der stillhed. Og til sidst, så der var jo, han blev... fik en retssag på nakken og sådan noget, fordi de spillede op i New Haven, tror jeg det var, op i nord for New York, hvor han, altså hvor folk til sidst blev så vanvittige af hans trip, at der blev riot, og de smadrede hele det der spillested og sådan noget. Fordi han dyrkede det der med at lege med publikum, og hvor meget han kunne få dem opildnet, og... Ja, det var sødt. Altså. Ikke det. Jeg har faktisk noget at sige om den her, min fars anden sang her. Nå ja, men vil du spille den? Bare hurtigt, ja. Fordi... At, det er nummer, din far har skrevet, ikke? Det er nummer, min far har skrevet. Og lyrisk for mig, så
så betyder det hele verden. Men det er også bare for at sige, du ved, at musik kan gøre så mange ting, og folk, de kan ligesom have deres egne favoritnummer. Det, nok kan det betyde en hat til hvem som helst, men og det kan også være lige hvor meget, hvad det er, der bliver sagt i nummeret, eller hvordan det lyder, men nogle gange taler det bare mere til det ene menneske, til det individuelle menneske, og for mig som en, selvfølgelig er det min far, så det betyder meget mere for mig, men ja. Og hvad det her, det er nummer, som bare er med teksten, ikke? Det er bare sådan en lyric video. Jo, det er min fars gamle sang, der hedder Fuld, som... Men var det ikke også den, du snakkede om, at du ville bruge som inspiration til en track, vi skulle... Jo, jeg har en idé om, at vi skal bruge det til at lave en engelsk version af nummeret, og så selvfølgelig switch det helt op. Det skal slet ikke lyde som det, men brug tekstideen, ikke? Brug tekstideen, ja. Fordi at det er så meget mig. Fedt. Det er også en fed tekst. Please kill my hangovers. Ja, præcis. Ja, fordi hvad er det, han siger her? Han, For jeg er så fuld. Når jeg er fuld, så fuld af dig. Jeg overgår ikke de her tømmer, mand. Så jeg, for mig, du ved, du kan forstå den på mange måder. Jeg forstår den som, at han har været stiv, og så har han dummet sig. Og så, du ved, metaforisk kalder han det tømmer, men det er bare de nederen følelser fra fejlen, han har lavet aften før. Oven i sine tømmer, mand. Så de her tømmer, mand, er bare ekstra fucking slemme. Det er kærlighedstømmermænd. Yes. Men det vil sige, at du har jo også meget, nu snakker vi om tekster og sådan noget før, i forhold til Jim Morrison, det er jo også det er noget, din far også har været. Det har han sgu altid været god til at presse mig, og du ved, er der en, der altid vil støtte mig i musikken, så er det min far. Ja, fedt. Beder mig om hjælp til alt, så er han der. Jeg har sådan lidt, jeg kan sige to hurtige ting, da vi ligesom skulle snakke om det her med, hvad vi kommer i, så har jeg sådan lidt, Jim Morrison for mig er lyrik, der har jeg lært rigtig meget der. Beatles er for mig de ultimative sangskriver. Ja. Og så tror jeg, at Kanye West, fordi han så begynder at arbejde med elektronisk musik på en måde, som handler om tekstur. Sådan. Så det er for mig de tre ting, musik også meget består af, også når vi skriver musik. 100. Det der med god sangskrivning, det der med gode tekster, og så i sidste ende det der med at vælge det rigtige, sådan lydmæssige univers, som også er vildt meget farver og former og teksturer og sådan noget. 100%. Det er også bare et sjovt træ i forhold til, hvor vi så mødes, han, du ved. Præcis. Du har Jim Morrison og The Beatles, og du ved, arbejder så sin vej ned til Kanye West, du ved. Og jeg har min daddy og Frank Ocean og sådan noget, og så mødes vi bare lidt på Kanye, du ved. Nej, Kanye er altid... Kanye. Og faktisk også, ja, nu jeg har taget et Beatles-nummer med, men det er også fordi, jeg synes, det nummer, der hedder Day in a Life, som er fra et af deres største albums, der hedder Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band. Og jeg synes også bare, det der er fantastisk for Beatles, for lige at drage en måske lidt storsindet parallel til os, men det er bare det ultimative samarbejde af Lennon og McCartney. Og den måde, de drev hinanden til ting. Uh-huh. Og det synes jeg på mange måder også, at det der ligger mellem os to, altså det der med, at man yder bedre i kraft af, hvad den anden kan, og hvad den anden bibringer til projektet. Og det der med, at man ser kvaliteter hos den anden, som man virkelig, som gør, at man bliver pushet, og som gør, at man skal op sit game, fordi... Men klart, så jeg husker, jeg havde det, da du kom ind ad døren første gang. Okay, han synger fandme vildt ham der, han har noget, så nu skal jeg med mig også lave noget, der er fedt, fordi ellers så bliver det pinligt. Nej, men og at vi kan feede af hinandens optur og hinandens talenter, du ved, så til sammen bliver vi noget større. Præcis. Og det synes jeg bare, det er Lennon McCartney, det ultimative eksempel på. Og det her nummer består af en del, som Lennon har skrevet, og en del McCartney har skrevet, og som de satte sammen. Så to vidt forskellige numre. Aha. Det tænker jeg, at de skulle med. Videoen er ikke så interessant, fordi det er et random sammenklip med Beatles.